da jeg åbnede testkittet med den her computer i, der var jeg sådan lidt, ej, helt ærligt, den billigste Mac Mini til 5.499 kroner, hvad skal jeg dog forvente? Nu er sådan blevet, yay, for det her, det er en super fed computer. Den har et godt design, den har høj ydelse, der er ikke nogen blæser, der larmer hele tiden, og så, ja, så har den bare en rigtig god pris. Den her video, du ser lige nu, den er redigeret på Mac Mini med M2-processor. Normalt redigerer jeg på en M1-baseret Mac-computer, og den er ved at være en lille smule træt i kanterne, særligt når jeg kører 4K-projekter. Og der er den her altså en rigtig god opgradering i forhold til. Lad os lige få nogle tal på bordet, så du har en fornemmelse af, hvad der er sket fra M1-processoren til M2-processoren. Jeg tager udgangspunkt i mit videoprojekt på 4 minutter og 13 sekunder i 4K-opløsning. Det er 36% hurtigere om at blive eksporteret ud af Final Cut Pro, når jeg bruger den her med M2-processoren kontra min anden computer med M1-processor. Når vi taler om, at videoen transcoder i løbet af redigeringsprocessen, så er den her med M2-processor 22,7% hurtigere. Regner jeg det om til sekunder, så betyder det 51 sekunders mindre transcode-tid på den her maskine her, og det betyder 140 sekunders hurtigere eksport af videoen. Og hvad kan du så ellers bruge en Mac Mini til, ud over at sidde og redigere videoer og billeder? Det skal jeg sige dig. Word, Excel, Outlook, Internet, Safari-browseren, alle mulige forskellige programmer og apps, alt det kører fuldstændig perfekt. Og du kan så altså også lave podcast, som jeg gør i Adobe Audition, eller du kan bruge Final Cut Pro til din videoredigering, iMovie, eller hvad du ellers har lyst til. Det fungerer bare. Og jeg kommer ikke udenom at konkludere, at Mac Mini den smadrer alt, hvad der er omkring sig af Windows-computere i den her prisklasse. Der er simpelthen ikke noget, der når computeren her til sokkeholderne. I hvert fald ikke noget, som jeg har stødt på. Men det kræver selvfølgelig, at du kan vente til at bruge macOS frem for Windows, hvis du vælger at skifte til en computer som den her. Er der da slet ikke noget dårligt at sige om Mac Mini? Jo, det er der rent faktisk. Fordi på bagsiden her, der sidder hovedtelefonstikket. Det er ret irriterende, at man skal komme og rode hele tiden på bagsiden for at få sat hovedtelefonerne til. Det er også irriterende, at der ikke er en SD-kortlæser. Nu er det jo sådan, at Mac Mini fås enten med M2 eller M2 Pro chipset. Så hvilken skal du vælge? Lad mig sige det sådan her. Du skal starte med at vælge at like videoen her, hvis du synes om den, eller subscribe til kanalen, hvis du gerne vil have flere tech-videoer på dansk. Og dernæst er det helt klart M2-udgaven, du skal gå efter. M2 Pro koster hele 6.500 kroner mere end den her, og det kan ikke svare sig. Så hellere bruge pengene på at fylde lidt ekstra RAM og noget mere lagerplads i M2 basisudgaven. Det er nemlig sådan, at Apples computere baseret på deres eget chipset ikke har mulighed for at blive opgraderet bagefter med mere RAM eller større lagerplads. Ja, men Apple de tager altid overpris for deres produkter. Det har du ret i, men det gør de ikke den her gang. Mac Mini det er et udtryk for en computer, som ingen andre kan matche i kvalitet, design og ydelse og pris. 5.499 kroner, det er en skarp pris. Du får selvfølgelig ikke en skærm med, når du køber Mac Mini, men går du ud i et elektronikvarehus og køber et eller andet random Windows-computer til nogenlunde samme pris, så får du heller ikke en skærm med der. I den forbindelse er mit gode råd. Når du køber en skærm, så køb en rigtig god skærm fra starten af. Så har du en rigtig god skærm i mange år, og den vil overleve rigtig mange af dine kommende computere. Du kan selvfølgelig vælge at købe Apples Mac Studio Monitor. Den er virkelig fed, men den er også pænt dyr. Hvis ikke det her er nok ydelse for dig, så kunne du jo overveje at se nærmere på Mac Studio. Jeg har en video her, hvor jeg anmelder Mac Studio. Det er en helt vild computer. Tak fordi du så med.